Hej alle sammen, det er Francesco inden fra iPhoneinstaller.dk. I dag der skal vi snakke om Google Sync, en ny service, som Google har indført, så du kan synkronisere ved hjælp af push-teknologi din kalender og dine kontakter over på din iPhone. Sådan lidt ligesom MobileMe, bortset fra at e-mail-delen den virker ikke endnu, sådan så den virker med push. Så det er stadig den gamle metode. Men det jeg vil fortælle jer i dag, det er hvordan I sætter jeres iPhone op her til Google Sync. Og det er faktisk ikke så svært igen. Man skal bare lige vide hvordan man gør selvfølgelig. Ligesom det er med en masse andre ting. Og for dem som ikke ved det, så er Google Sync, det virker sådan lidt ligesom Active Sync. Så det bruger Microsoft Exchange serverne. Og så ved hjælp af Active Sync, så bliver det alle dine kontakter og kalender pushet trådløst over til din telefon direkte, uden hjælp af kabler eller synkronisering eller noget som helst. Så det er sådan set kort fortalt det. Det er ikke så godt forklaret, men det er bare det. Så det vi gør her, det er, vi starter med at gå ind her i indstillinger. Så går vi herned, så vælger vi her, e-post, kontakter, kalender. Så siger vi tilføj konto. Så vælger vi ikke Gmail, men vi vælger Microsoft Exchange. Så får vi de her ting vist frem. E-post, domæne, brugernavn, adgangskode, beskrivelse. Her hvor der står e-post, der vil man nok tro at man skulle skrive sin e-mailadresse, men det skal I ikke. I skriver bare en eller anden beskrivelse eller et navn for jeres ting her. Jeg kalder den bare, lad os kalde den Google Sync. Eller også skal vi bare kalde den, bare Google. Her i domæne, der behøver jeg ikke at skrive noget. Brugernavn, der skriver I jeres e-mail. I mit tilfælde, det er flot. iPhoneinstaller.dk @gmail.com. Skriver jeg lige min e-mailadresse, eller mit password hedder det. Sådan. Så hernede der kan I lave en beskrivelse. Igen ligesom deroppe, men altså det er ikke så vigtigt. Sådan, Google Sync. Så trykker I næste. Så kommer I frem til det her skærmbillede. Her ved server, der skal I skrive m.google.com. Her i domæne, der skal der ikke stå noget. Brugernavn, adgangskode har vi tilføjet og alt det der. Så trykker vi bare næste herop. Kontrollere. Sådan. Så skal vi vælge hvilke services vi vil have bliver synkroniseret. Siden post ikke virker nu, altså e-mail-funktionen ikke virker nu, så slår vi lige den fra. Men kontakter og kalender, dem vil vi godt have synkroniseret med vores iPhone. Så siger vi OK. Sådan. Så er sådan set det, så prøver vi at gå ind her i vores kontakter. Nu er den helt tom, men som I ser heroppe, så arbejder den der lille en deroppe. Den er ved at synkronisere. Ups. Og der har vi alle mine kontakter. Med hensyn til vores kalender. For mig der tog den lige nogle minutter at komme frem første gang. Og det gjorde det ikke her, den her gang. De er der allerede ind. Der står alle tingene allerede. Så nemt er det, der er ikke så meget andet at gøre der. Selvfølgelig så e-mail-delen, den har de ikke endnu. Så der kan I bare sætte en almindelig Gmail-konto ind. Og så tjekker den jo bare hvert kvarter eller manuelt, eller den tid I sætter ind, den skal kontrollere selvfølgelig, ikke? Men ja, ellers så er det bare det. Og selvfølgelig skal I have en Google-konto, eller en Gmail-konto for at det virker.
Og det er sådan set bare det. Så jeg håber, I kan bruge det, og vi ses næste gang. Hej.